Hej, det er Sneglefar og Dakkepadden. I dag skal jeg lave en video, som jeg faktisk har glædet mig til. Det er en opfølger på en video, jeg har lavet før. Den her gang er det med nye varianter af Fanta. Jeg har 6 forskellige Fantaer. Blandt andet ananas. Twistet frugt, altså blandet frugt. Fersken. Lynchen, som jeg ikke kan udtale rigtigt, men sådan går det jo. Og så har jeg lemon. Og den allersidste er den blå her, der hedder Socota, som er hyldeblomst og lemon. Jeg vil starte med denne her med pineapple, altså ananas, og så ser vi, hvordan det går. Jeg tager lige en tår mere. Ja, han havde faktisk en overraskende naturlig smag af ananas. Den er ikke syntetisk. Den smager meget hen af ananas juice, bare i en Fanta version, så den var faktisk rigtig god. Lad os springe videre til den næste. Det var den der hed frugt twist, altså blandet frugt. Jeg tænker lidt, den måske minder om den, der er i Danmark, der hedder Fanta Exotic, men nu må vi se. Ja, den rammer meget den danske Fanta Exotic, det er helt sikkert. Den er også dejlig lækker og har en dejlig frugtsmag. Lad os tage den tredje, som er fersken, den har jeg i hvert fald aldrig smagt før. Det havde jeg faktisk heller ikke med den forrige ananas, men nu prøver vi fersken. Ja. Altså, der er fersken smag i, men jeg synes, den er sådan lidt syntetisk i det. Den er ikke så den rammer ikke lige spot on, synes jeg. Desværre. Nå, lad os tage den her fine, flotte lyserøde, som jeg ikke kan udtale. Man skal nok kunne lide frugten i forvejen. Jeg synes, den er lidt svag i smagen. Den er sådan lidt blomsteragtig måske lige frem. Var ikke lige min favorit i hvert fald. Den er lidt for kunstig i det måske. Nå, men lad os tage den næst sidste, som er lemon. Den er også på det danske marked, så den kender jeg. Ja, den jeg har smagt før, så den kan jeg ret hurtigt. Din anmeldelse sagde, desværre er jeg ikke glad for den her lemon. Jeg synes, den smager som citronkoncentrat med for lidt sukker i, faktisk. Den er syntetisk og for skarp i mere i citronsmagen, synes jeg. Den er ikke velafbalanceret, som man siger. Og det er ikke min favorit. Lad os tage den aller sidste, der var hyldeblomst og lemon. Den er faktisk lidt svær at få fat i, fordi den bliver ikke produceret i ret mange lande i Europa, mig bekendt i hvert fald, hvad jeg kunne læse om på nettet. Så den har været svær at skaffe her hjem til i Danmark. Nu vil jeg prøve. Interessant smag. Jeg tager lige en tår mere. Jo, der er noter af hyldeblomst i, men lemonsmagen er faktisk mere dominerende, men den er mere sød. Jeg synes faktisk, den fungerer rigtig godt. Den er dejlig frisk og tørstslukkende. Så hvis jeg skal anbefale 2 af de her 6, så må det helt klart være den med Fanta Ananas. Den er jeg rigtig glad for. Den smagte meget originalt. Og så vil jeg sige, jamen, så er jeg nok mest til
den der frugttvist, som jo minder meget om den, vi har i Danmark, der hedder Exotic. Så det må være de to, jeg vil anbefale. Men tak, fordi I ser med.